Mange sælgere spørger sig selv og os, om der er køber i et marked, som det er lige nu. Og Vinkeltoften 9 her på Strandsiden i Jersey er et meget godt eksempel på en bolig, hvor det har taget cirka godt 2 uger at få den solgt med et 6-cifret overbud på baggrund af, at der var flere samtidige købere. Så går du også med salgstanker, så skynd dig at kontakte os, for vi har faktisk ventende købere til huse på Strandsiden som dette. Kontakt os på 56 130 130.